Hej og velkommen til Villop Garden og Nordens største showroom for udstuer og drivhuse. I vores store udstilling finder I masser af drivhuse, udstuer og vinterhaver i alle mulige modeller og alle mulige variationer. Her kan I gå ind i møblerede og indrettede udstuer og drivhuse og se, hvilken model, der passer jer bedst. Hvis I har spørgsmål eller vil vide mere, så kan I bare spørge nogle af personalet. Vi er altid tilgængelige for at svare på spørgsmål, og måske give gode råd eller tips. I vores showroom kan du også finde nøje udvalgte indretningsdetaljer og praktisk tilbehør til både hjem, udstuer og drivhuse. Altid til rimelige priser. For dem af jer, der vil komme i gang med at dyrke, har vi havetilbehør, tilbehør til såning og tøj til havearbejdet. Vores udstilling har også en café med kaffe og kager. Et godt sted at reflektere. Velkommen til os i Villop Garden. Vi skaber rum i haven.